Nu vil jeg vise, hvordan man ændrer sit redskab. Man går ind i menuen, og så over i redskab. Og så her, kan man se, nu står den til nedfælder, 8 meter. Så går jeg ind og vælger mit andet redskab, jeg gerne vil have. Og i det tilfælde her er det en slangebom 24 meter. Og så går det lige 2 sekunder, og så trykker man bare fortsæt. Så er den lavet om til 24 meter. Når det er gjort, så skal vi huske at ændre traktor-konfigurationerne også. Og det gør vi ind under traktoren. Og så kan vi se her, det er vores gemte køretøjskonfigurationer. Den står stadigvæk til nedfælder. Den vil vi så gerne have den her slangebom i stedet for. Og så laver den sådan set de gemte indstillinger om. Og så har vi skiftet redskab og er klar til at køre. Se, så bliver det 24 meter.